Best for Soil, Solarisation, Praktisk Information. Hej, jeg hedder Miguel, og jeg arbejder i Almeria i det sydlige Spanien. Her anvendes solarisation en del, og i denne Best for Soil video kan du lære mere om, hvordan og under hvilke betingelser denne metode virker. Solarisation af jord er en jorddesinfektionsmetode til sygdomskontrol. Formålet er at reducere indholdet af skadelige organismer i jorden forud for plantning. Målet er at reducere sygdomme til et økonomisk acceptabelt niveau i mindst én sæson. Jorden skal være tilstrækkeligt fugtig og tildækkes med en gennemsigtig og tynd polyethylen eller speciel plastikdu i mindst fire uger i en periode af året med de højeste temperaturer og solindstråling. Disse betingelser er nødvendige for en succesfuld solarisation, og derfor kan denne metode ikke benyttes i alle områder i Europa. Solarisation fungerer fint i områder med middelhavsklima, hvilket betyder solrige og varme somre, og perioden fra juni til august er den bedste til solarisation. Interessen for solarisation begyndte, da avlere og andre praktikere bemærkede, at plastikdækkede jord opnåede en højere temperatur end ikke tildækket. De spekulerede på, om temperaturstigningen i sig selv ville være nok til at kontrollere skadegørere i jorden, især i intensivt dyrkede jorder. Med dette mål blev der designet betingelser, som var tæt på at ligne pasteurisering ved at genvæde de øverste jordlag og opvarme det med solindstråling. Temperaturniveauet, der opnås i solariserede jorder i Middelhavsområdet i sommerperioden, kan være dødeligt for de fleste patogene jordborne nematoder og svampe. Maksimumtemperaturerne kommer over 45 grader Celsius og opnås sædvanligvis ned i 20 cm dybde som er den dybde, hvor de fleste skadegørere findes. Denne metode kan således reducere niveauet af smitstof i jorden ved hjælp af termisk inaktivering af skadegørere. Den dødelige termiske effekt opnået ved solarisation kan kombineres med tilsætning af organisk materiale. Dette kaldes biosolarisation og indebærer tilsætning af organisk stof til jorden før vanding og tildækning med plastikdu. Biosolarisation kombinerer fordelene ved solarisation med dem, der kan tilskrives nedbrydning af organisk materiale, hvilket betyder, at en produktion af biologiske stoffer, som er dødelige for patogener, øger andelen af ikke-patogene mikroorganismer og andre forbedringer, som er knyttet til jordens sundhed og frugtbarhed. Fordelene ved solarisation er større, når det kombineres med tilsætning af organisk materiale. Husdyrgødning, grøngødning, afgrøderester eller biofumigationsafgrøder kan bruges som kilde til organisk stof. Der er mange eksempler på effektiv kontrol af jordborne patogener med biosolarisation og solarisation. Nematoder og svampe er blevet intensivt undersøgt i laboratorier og markforsøg. Nogle eksempler er Fossarium på nælke, melon, tomat og agurk, Phytophthora capsici og Phytophthora parasitica, Meloidogyne incognita, Meloidogyne javanica, Vaticilium dalia, Rhizoctonia solani, Pyrenocata lucopersici eller Pratylencus tornii.